Velkommen til Julejagten. Mit navn er Severin Odgaard Vedel, og det her er programmet, hvor vi vil undersøge, hvad julen egentlig drejer sig om. Det har vi tænkt os at gøre ved at tage ud på Efterskolen Kildevæld, hvor vi vil snakke med elever, lærere og hvem vi ellers lige støder på, for at høre dem ad, hvad julen egentlig er for en størrelse. Hej med jer. Hvad laver I? Er det juleevangeliet? Hvad læser I? Ja, fodbold. Er I forelskede i hinanden? Date? De er kærester. Hvad synes I egentlig om jul? Synes I det her er pinligt?